A lifelong dream has finally come true. I am now able to give you what you've always wanted. That's right. NATO Sapphic Socks, or as I like to call them, NATO Sockics. Now, the campaign runs out on the 1st of September, so if you want to make sure to get a pair before they're gone, head to the link in the description. And also, by buying the socks, you're helping support me and my channel. Plus, they make you look super fucking sexy. Okay. And check up A, eller B. Du skal ikke bestemme, hvordan I spiller af. Intet af overhovedet. Intet af. Jeg presser sådan. Ja, oh. Hvad er det for gold? De er jeg er med dig, jeg er med dig, jeg er med dig. Kom tilbage, kan du falde tilbage? Nej, kan du ikke bare lukke på tår? Nej, det kører nok. Bare hold ryggen, for jeg skal nok have Matrix til sådan kommer. Emil, hvorfor... Mate, du skal ikke blive fanget på sådan noget der, Emil. Jeg ved ikke, hvad du laver, altså. Jeg kan smide til dig som et plaster på sådan noget. You better shape up, bum bum bum, cause I need a man, I need a man. And my heart is set on you. If I ship up, boom, boom, you better understand. To my dream, I must be true. There's a lot for me to do. You're the one I want. You're the one I want. Ooh, ooh, ooh. Hey, baby, the one I want. You're the one I want. Ooh, ooh, ooh. Honey. Lambda. Yes, my friend. Okay. En død slisken. Jeg har smuk af slisken. Jeg har slisken. En mere. Død slisken. Død størs. En mere død størs. Slisken. Jeg kommer længe. Jeg kan ikke hjælpe dig, Emil. Du er helt alene. Jeg må lade væk. Jeg er meget længe gang klæde. Jeg tjekker CT. Har vi sgu ikke to længe hjælp, han CT? Ja, det har jeg. Han var CT. Jeg bruger alle mine ens, tror jeg. Der er noget, der skyder i midten. En stepper pæk. OJ! Jeg står over. Du er nok godt. Ja, jeg har smidt med den. Jeg har smidt med den. Kom og... Du skal i hvert fald bare vælge en setting, og så spille med det hele tiden. Når jeg bare skal... Okay, det er jo... Sæt. Ej, så skal min mate lige dø.